على محمد وآل محمد. Kære alle medborgere, endnu en gang i år er vi alle samlet her for at mindes Imam Hussein, fred være med ham, som for 1400 år siden i en kamp for retfærdighed og sandhed blev dræbt i Karbala. Hvem var Imam Hussein? Han var profeten Mohammeds barnebarn. Rabbi Hussein!